Hej og velkommen til Mini-Xerxes. I dag skal vi bygge en ildmini-Xerxes, og man skal bruge denne her, denne her, denne her, denne her, denne her, denne her, og denne her, og en til. Så er der to. Først, så tager man sådan en her. Så putter man den her på, så den ser sådan her ud. Så tager man sådan en her, og putter på. Så tager man sådan en her, og putter på her. Nu har den næsten så det. Men for at man gør alle det færdige, så tager man denne her, og putter på. Så tager man denne her, flade en, og så tager man sådan en her, og putter på her. Og den anden her. Nu har du sådan en ildskøjteløber, så det skøjter på frossen lava. Nej, vi ses!